Anders. Yes. Hvad laver du? Yes. Skal du have hjælp? Yes. Skal du ikke have fingrene ud af munden? Jo. Skal du stoppe med at skrige? Ja. Hvorfor skriger du? Hvad? Ja, hvad skal jeg med? Skal du have nogle nødder? Ja. Er du stiv? Jo, Skal du ikke i seng? det tror jeg. Du er pænt stiv. Yes. Hvorfor skriger du? Ja, fordi jeg følger kællinger. Nå, hvor er de henne, kællingerne? De skyder i mønse. Jeg tror, de ligger inde i din seng. Ja. Der ligger en inde. Skal du ikke ind og se? Ej. Så godt. Yes.